Dyrene, når de får ondt i ryggen, de ringer selvfølgelig til en kiropraktor. En af dyrekiropraktorerne, har udviklet sin helt egen metode, som kan bruges på alt, lige fra muldvarpe til giraffer. Hej, Basse! Anne-Line Pedersen er på vej ind til en af sine kunder. Dressurhesten Sobel havde tabt en sko. Nu er der kommet nye sko på, og de kræver et besøg af Anne. Hvis den lige pludselig taber en sko, så bliver der lige pludselig en forskel på godt en centimeter i forparten, og det har de altså ikke godt af at gå med. Altså, der er ingen heste, der har godt af at gå med en sko på og en sko af. Sobel er en dyr dressurhest, og derfor er det vigtigt, at kroppen fungerer ordentligt. Nye hestesko kan få hesten til at træde forkert. Så han har ikke skrevet så meget, som han kunne have gjort, men han har stadigvæk skrevet noget. Hvis man kigger på niveauet med en tommeltotter, så er den her altså lidt lavere, fordi den simpelthen rører ud der. Anne-Line Pedersen er uddannet veterinærkiropraktor, men har udviklet sin egen metode, som hun kalder A-Touch. Den går ud på at gå ind ved anden lændehvirvel fra venstre af og frigive neuroenergien og simpelthen dirigere den rundt i kroppen via nogle meget, meget blide tryk. Og så en gang imellem løfter man lige et ben eller trykker nogle forskellige steder. Så der adskiller den sig, fordi det man ellers kender til af kiropraktisk behandling til dyr, det er jo sådan noget knæk-bræk, og det kan jo ikke blive voldsomt nok, og dyrene bliver jo lemlæstet af det rent udsagt. Nu er der altså balance i svineriet. Du er bare nogle strategiske steder med mit specielle tryk. Det er du ret stolt af, det der tryk. Jeg er smadret stolt af det, ja. Det er. Hvor mange er det, der laver sådan et tryk der? Der er kun mig. Anne-Line Pedersen er specialist i heste og hunde inden for elitesport, og det rygte har spredt sig i Europa. Når de får en skade, så er de sådan set ligeglade med, om de skal starte en helikopter op for fjeldet i Norge, bare de kan komme ned og få lavet den hund hurtigst muligt. Eller hvis det er en hest, der er kommet til skade i forbindelse med et eller andet, og hvis den kan være en transporter, så kører man bare. Nogle gange ringer de fra begge og siger, at vi er der om 10 timer, og så skal jeg nok stå klar. Men Anne har efterhånden succes med alle former for dyr. Jeg har behandlet muldvarpe og fritter og kaniner og marsvin og lama og kameler og giraffer og hest og hund selvfølgelig. Muldvarpen var blevet skambidt af en kat. Lamaerne, de er for eksempel her hos formanden for Dansk Lamaforening. Lamaen er jo det ultimative flugtdyr, og bare man kigger forkert på dem, så tror de jo, man vil æde dem. Det kunne godt være, at vi lige skulle prøve at holde. Lamaer kan ikke lide at blive rørt ved, så Anne har taget dyreadfærdsterapeuten Maiken Lysholm Sten med til besøget. Den har været drægtig og fået føl, og det har været en lidt hård fødsel. Så vi skal lige tjekke, om der er kommet noget skred, fordi det kan også påvirke senere, når de skal parres igen. Det er svært at få lamaens tillid. Så det skal ikke så farligt. Så, lille lama-bimser her. Men efterhånden lykkes det Anne at røre ved den. Det var faktisk lidt heldigt, og jeg har da også lige fået den strammet lidt, både i overlinje og i bækken, og det var egentlig det, der var min plan. Den slappede altså mere af til sidst. Ja. Og hele vævet arbejdede på den, og det var rigtig, rigtig fint. Næste stop er hos en æselejer på Østfyn. For helvede, hvor en skæv ryggen. Jeg ved, han har altid spændinger. Det er faktisk sådan, så man næsten kan se, at ålen helt drejer. Se, han står sådan, og han er virkelig, og han bliver ved med sådan at falde mod venstre, ikke? Ja, du kan simpelthen se, hvordan han står. Ja, vi bliver nødt til at lave en fuld opretning. Prøv at se hans ål allerede. Ja, han retter over. Blodgennemstrømningsmæssigt svarer det til 3 timers massage. Så der er rimelig meget smæk på, så derfor er han lidt træt nu. Nå, lille skat. Du er helt nede ved jorden nu. Det er okay. Det er okay. Ja. Men han er fin, han skal ikke have mere. Han er simpelthen så træt. Anne er ikke færdig med at udvikle på sin A-Touch-metode. Gennem de sidste 4 år har hun afprøvet det på elefanter i Thailand.
det var faktisk så stort et hit, så jeg bliver ved med at tage derud, og jeg har snart fået kortlagt en behandling til elefanten med det her. Anneline Pedersen er klar med sin behandling til elefanter om cirka 4 måneder.